Indtil videre der har vi her på Nattholdet kun fundet én eneste kandidat, som ikke fører valgkamp på de sociale medier. Og det er, det varmer mit gode gamle hjerte, en god gammel kending, som de af os, der kan huske politik fra 90'erne, glæder os rigtig meget til at se igen. I dag nægter Jette Gottlieb at have en Facebook-profil. Men hvis du nu kan nå ud til tusindvis af potentielle vælgere med et enkelt klik, hvorfor så ikke gøre det? Fordi det netop er for nemt. Og derfor sætter det sig heller ikke dybere. Vil du også have en? Jeg har fået. Okay, tak. Nej, det er simpelthen for nemt med det sociale medier. Det er der simpelthen ingen grund til at rode sig i.